Hvis du nu efter nogle timer på arbejdspladsen, eller måske derhjemme, kan mærke, at du begynder sådan lidt at spænde lidt op, måske blive lidt øm og lidt træt her i nakken, så kan du lave den her lille øvelse til lige at få løsnet lidt op. Skulderrulning. Så hvis du starter med sådan at føre skuldrene frem foran kroppen her og lave en runding i ryggen, og så føre skuldrene op imod ørerne og bagud igen. Helt bagud, så du presser skulderbladene sammen om på ryggen, ned med skuldrene og frem igen foran kroppen. Så kan du vælge at tage dit åndedræt med nu, så når du kører skuldrene op imod ørerne, så trækker du vejret ind. Og når du kører skuldrene tilbage om mod ryggen og ned igen, så ånder du ud. På den her måde, der gør du det, at du hjælper din vejrtrækning ved, at du presser luften ud, når du kører skuldrene sammen her. Og giver rigtig god plads til indåndingen, når skuldrene kommer op imod ørerne og bagud. Når du lige har lavet den her øvelse et par gange, så er du måske blevet løsnet lidt mere op i skuldre og nakke igen, og kan fortsætte med dagens opgaver.